Det er maj måned 2015. En lys og klar forårsaften. Der var en aften på vej hjem fra arbejde, hvor han har spurgt, om jeg ikke holder ind på en rasteplads, for at vi lige kan mødes der. To biler kører ind på en rasteplads et sted i Jylland. I den ene sidder Marie, og i den anden en mand, som hun kort forinden har indledt en affære med. Der er ikke mange steder, hvor parret kan opholde sig, men på rastepladsen har de en kort stund for sig selv. Eller, det tror de. Kysser hinanden og står og snakker. For Marie har glemt alt om et lille kamera i hendes bil. Jeg tænker ikke over alt det der overvågning. Der sad jo et dashcam i min bil, som han havde fået installeret. Det bliver aftenen, hvor Thomas får et fældende bevis for sin kones utroskab. Ifølge ham har Marie ødelagt hele deres liv, og scenen på rastepladsen bliver startskuddet på en intens og voldsom periode i ægteskabet med massiv kontrol og overvågning. Jeg hedder Irene Nørgaard, og jeg er journalist på TV2 Østjylland. I den her podcast undersøger jeg, hvordan Thomas gik fra at være en dygtig, venlig og respekteret mand til at blive Danmarks største stalker. I kapitel 1 hørte du om dengang parret mødte hinanden. Du hørte, de blev det, Thomas kaldte for et powerpar. Du hørte om en stalkers psykologiske profil og hvad der driver ham til at stalke sit offer. Og du hørte også om den stalking, som Marie oplever i dag fra Thomas' side med tilsvininger af hende på Facebook. Siden skilsmissen for 3 år siden har stalking været en del af Maries liv. Over 30.000 gange kontakter Thomas hende mod hendes vilje på mail, sms og telefon. Og han forfølger hende, indtil han får et tilhold. Over 1.500 gange bryder han så det tilhold, som politiet udsteder. Over 8.000 gange kontakter han hende gennem deres fælles børn, indtil han også får et tilhold mod dem. Derfor undersøger jeg hans profil løbende, nat og dag, når han skriver om hende. Jeg opsøger eksperter for at finde ud af, hvad en ny stalkerlov kommer til at betyde for dem, det går ud over. Jeg dykker ned i hendes historie for at forstå, hvad der sker, når man bliver forfulgt i årevis. Marie har givet mig adgang til en række private optagelser, som du vil høre dele af i den her podcastserie. For at beskytte parets fælles børn, så har jeg valgt at anonymisere Thomas og Marie, som dermed er opdigtede navne. Og så er jeg tættere på historien, end jeg normalt bryder mig om, for Thomas er nemlig min tidligere kollega gennem flere år. Men jeg har besluttet mig for at lave historien alligevel, måske netop derfor. Fordi jeg kender ham som et dygtigt og venligt menneske, og jeg har set hans sammenbrud fra første parket. Det her kapitel handler om omfattende overvågning og om den sidste tid, før Marie går fra Thomas. Du lytter til andet kapitel i podcastserien Forfulgt af Danmarks største stalker. Jeg er på vej ind på en Facebook-profil, jeg har besøgt de seneste par måneder ret jævnligt. Siden begyndelsen af sommeren, der har jeg fulgt med på Thomas' Facebook-profil. Der er rigtig mange gentagelser, men de bliver altid udvidet med flere nye informationer. Det er her, han næsten hver dag skriver grove og hadefulde kommentarer om sin ekskone. Under fotos af deres 2 børn og søde videoer fra dengang, de var en familie. Jeg har aldrig nogensinde i hele mit liv kendt nogen kvinde, som lige ud sagde, at hun solgte sex til sin arbejdsgiver. Der er videoer, hvor deres fælles børn cykler, står på skøjter og klæder sig ud. Det er barndomsminder, der er forevigede, men nu er de belagt med had og afsky over for deres mor. Jeg har aldrig nogensinde i mit liv kendt så moralsk retarderet et menneske, eller haft så mange goddag med en økseskaft samtaler med så forløjet og egocentrisk en lille umoden psykopat, som lyver og manipulerer så groft og kører rundt med alle sine nærmeste på skift. Aldrig har så mange haft en så utilregnelig lille psykopat at tak for at få deres liv fuldstændig ødelagt med så grotesk en ugennemtænkt og modbydelig opførsel. Så
Siden Marie og Thomas fik børn, har deres ægteskab for alvor knaget. Marie føler sig domineret af Thomas, der er ældre og mere livserfaren. Han har holdninger til, hvad hun skal spise og hvem hun skal se og hvornår hun kommer hjem. Maries oplevelser har jeg fået bekræftet hos både familie og venner. Min eksmand var jo meget, hvad skal vi sige, han var ikke asocial som sådan, og dog. Fordi han kunne jo godt være sammen med kolleger på arbejde og føre sig frem og stå i slaget osv. Men derhjemme ville han helst bare være os. Til at begynde med i vores forhold, der kunne vi jo godt se mine venner og min familie primært. Men det blev det begrænset mere og mere, fordi det ligesom kom op til overfladen, hvor lidt interesseret han var i det. Altså han har isoleret sig fra sin egen familie og vil ikke have noget med dem at gøre. Og så begynder han at isolere sig fra min familie. På min fars 60-års fødselsdag, der har jeg fået at vide, at jeg må ikke komme med. Fordi så siger min eksmand, at jeg er illoyal over for ham, hvis jeg tager med til min fars 60-års fødselsdag med familien, når nu ikke han gider. Så jeg sidder på køkkengulvet hjemme. Jeg har pakket mig ind lidt underligt, men jeg har åbnet sådan to skabslåger i sådan køkkenunderskab, og så sidder jeg med dem sådan omkring mig og snakker i telefon med min far for at ringe og sige tillykke, og jeg sidder og græder, fordi det er underligt, at familien er samlet til hans fødselsdag, og jeg må ikke være der. Og min far er meget overbærende og sød. I 2015 er Marie ikke længere ansat på TV2 Østjylland, og da hendes nye chef viser interesse for hende, så bliver hun smidt af opmærksomheden. Forhold til min chef, det starter op i slutningen af april 15 og er helt slut i slutningen af august 15. Og vi ses jo ikke meget. Vi ses jo mest bare på arbejde. Men jeg har det helvede til. Man synes jo, man får noget energi, og der er en, der lægger mærke til mig og synes, at nu er jeg noget særligt. Og samtidig synes man, at det her er så forkert, og det skal bare stoppe. Jeg gør det, fordi det er svært hjemme, og fordi jeg tror, at han kan være det, jeg søger. Altså det, jeg håber og drømmer om, men det var han jo langt fra. Selvom utroskaben stopper, så har Thomas svært ved at tilgive det, og han har svært ved at slippe sin vrede. I forvejen der er der kamera og GPS i bilen, og i de kommende måneder så sætter han flere kameraer op. Han installerer en tracker i Maries telefon, så han kan se, hvor hun befinder sig med meget få meters præcision. Og Marie, hun accepterer det. Jeg kan godt forstå, at han overvåger, men på et eller andet tidspunkt må det også være en grænse. Vi begyndte også til en parterapeut faktisk, som sagde, nu skal du lade hende få ro. Du kan ikke holde på hende ved at sætte dig på hende. Altså, du er nødt til også at give hende plads til at vise, at hun også godt kan vende tilbage til dig. Uden at det er overvågning, og uden at det er skæld ud hele tiden. Så i forhold til det her med overvågning, hvordan ved du, at det ikke var for at beskytte dig? Han siger jo, at han til at begynde med, at der havde han sat noget sporing i bilen og kamera og den her app på telefonen, der kan holde øje med, hvor man er. Men det var for at beskytte mig, fordi hvis der nu skete noget med bilen, eller den ikke nåede frem til arbejde, og så kunne han se det. Så jeg tror, til at begynde med har det nok været reelt nok. Har du fornemmelsen af, at han overvåger dig i løbet af dagen? Jeg har fornemmelsen af, at han gør det rigtig meget. Hvis signalet forsvinder, fordi jeg så er gået i kælderen efter et eller andet, eller på toilettet, så popper der straks en besked op, hvor er du, og hvad laver du? Du er i den forkerte del af bygningen nu. Og, altså, så jeg tænker, at han har siddet ret meget og holdt øje løbende. Og nu sidder jeg så på samme arbejdsplads 6 år senere og undersøger blandt andet den tid, du lige har hørt om. Det var her, Thomas sad og holdt øje med Marie og fortalte åbent om det til os kolleger. Men dengang der kendte vi ikke det fulde omfang af overvågningen. Og nu er det mig, der holder øje med Thomas. Og der er en video af den første gang, deres datter, hun er ude og cykle. Hvad er det, du har der? Hun har sådan en lille cykelhjelm på og en lille trøje. Hvad er det, og sådan, der er sådan helt tæt på billedet af hendes ansigt. Og nogle af de ting, som Thomas har skrevet nedenunder,
det er det her. Den første gang, og så hendes navn, cyklede, og hendes mor var som altid fuldstændig totalt ligeglad og kun optaget af at blive fuld af sæd for forfremmelser af sin arbejdsgiver, mens hun bagtalte sine kolleger. Og så står der: jeg har aldrig nogensinde mødt så farligt og sygt et menneske. Jeg går nu mere metodisk til værks og holder øje med profilen flere gange hver uge i sommeren 2021. Og i de måneder, der tager jeg screenshots af kommentarer, billeder og videoer. Og på bare 3 måneder registrerer jeg 600 kommentarer, der alle er skrevet af Thomas selv, og alle handler om Marie. De er skrevet med en vrede, der tilsyneladende ikke lægger sig. Ingen andre liker hans opslag. Ingen andre kommenterer. Det er som om alle holder vejret. Når det andet, der står: det modbydelige menneske var fuldstændig, totalt ligeglad. Og den næste kommentar: hun smadrede min lille, uerstattelige pige og uerstattelige lille dreng til ukendelighed. Jeg kender efterhånden mange af beskyldningerne mod hans ekskone godt, for han vender tilbage til de samme passager igen og igen. Det er som om hans udsyn er snævret ind til kun at handle om de gange, hvor han har følt sig trådt på, hvor han oplevede, at hun løg, eller hvor hun var utro og afviste ham. Marie prøver faktisk at stoppe skriverierne. På samme tid, som jeg sidder og følger med, der melder hun ham til politiet for Facebook-chikanen. Også selvom hun ikke har den store tiltro til, at de gør noget ved det. Hun har nemlig anmeldt ham 3 gange for det samme året før, altså i 2020, og hver gang har politiet afvist at rejse en sag. Ifølge tilholdet må Thomas ikke skrive om sin ekskone på nettet, og alligevel bliver Maries klager over netop det afvist hos politiet. Så hvorfor afviser Østjyllands Politi hendes anmeldelser? Jeg skriver til dem og aftaler et interview. Jamen, hvis du er klar, så er jeg klar. Jeg er klar. Godt. Jeg hedder Lennart Gleerup, og jeg sidder som vicepolitiinspektør i efterforskningen i Østjyllands Politi. Hvordan kan I afvise de her anmeldelser? Jamen, det har jeg svært ved 100% svare på. Jeg er ikke ved at se dem. Altså, jeg kan bare sige, at vi har brugt rigtig meget tid på den her sag. Vi har efterforsket sagen, og vi har rejst alle de sager, hvor der var grundlag for det. Men som det er i alle sager, så er vi jo nødt til at kigge objektivt på det her. Det vil sige, at på den ene hånd har vi en forurettet, og på den anden hånd har vi en gerningsmand, som vi også skal håndtere, og vi også skal kigge objektivt på, hvad er det, der er sket, og hvad har man haft forsæt til. Et af de ting, der er, for at kunne straffe nogen, det er, at man skal have forsæt til det. Hvis man har et tilhold, der skriver, at man ikke må skrive om dem, man har et tilhold mod, det står der direkte, og så man skriver om dem. Jamen, jeg kan ikke, hvad mangler der så af bevis? Jamen, det kan jeg ikke sige. Men jeg kan ikke sige andet igen, at vi har rejst alle de sager, hvor der er grundlag for det, og vi har rejst rigtig mange. Ifølge Dansk Stalking Center, så er eksemplet sigende for, hvordan ofre i mange tilfælde har oplevet politiets håndtering. Det fortæller Lise Lind Larsen, der er direktør i Dansk Stalking Center. Ifølge hende er Danmark nemlig bagud i Europa, når det gælder om at tage området seriøst. Den første lovgivning i EU, den kom i 1997 i Storbritannien. Så vi er godt nok mange år efter. Men jeg tænker, at det har noget at gøre med politik, med holdningen ved politiet og domstole og alle de her instanser at gøre. Man har set det som en privatsag, og det roder vi ikke rundt i ved politiet. Politiet i Østjylland erkender også i dag, at hjælp til stalkingofre har haltet, og at Folketingets nye initiativer mod stalking, de er tiltrængte. Det er jo også noget af det, der sker nu. Det politiske udspil, der har også kommet med stalking i, det ligger jo også, at vi skal være bedre til at håndtere, når de forurettede kommer ned. Og man kan sige, at alle kredse har fået ansat 2 konsulenter, kalder vi det videnskonsulenter, som har noget i rygsækken omkring at kunne kompetenceudvikle politifolk i forhold til, hvordan er det, ofrene reagerer, hvad er det for nogle traumereaktioner, de kan have været udsat for, og hvordan skal vi så håndtere de ting? Har I egentlig været for dårlige til at håndtere dem indtil nu, når de kom ind til jer? Hvis der er nogen, der i hvert fald har følelsen af, at det ikke har været godt nok, så vil jeg jo sige, så har vi været for dårlige, fordi vi er jo til for, at forurettet skal føle sig trygge, så vi har jo, det er jo det, vi er sat i verden til. Så når der er nogen, der går derfra og ikke føler, at de har været godt nok behandlet, så er det jo ikke godt nok. Politiets indsats er vigtig, for det er ofrenes eneste mulighed for hjælp. Ask Elklit har forsket i stalking i flere år, og en af hans konklusioner er, at stalking udløser et konstant alarmberedskab hos den, det går ud over. Kort sagt, så kan man blive hamrende syg af at være bange hele tiden. Jeg har lavet en undersøgelse af mødre, der bliver stalket, og der viste sig, at der var et
utrolig høj forekomst af kvinder, som havde PTSD. Hvor stor en andel af de kvinder, som der var med i undersøgelsen, havde PTSD? Det var 3/4 af dem. Og det blev jeg rigtig overrasket over, fordi det er sådan på niveau med andre grupper, som været udsat for tortur eller meget voldsom mishandling og meget voldsom trauma. Så det fund i sig selv er jo stærkt foruroligende og bekymrende. Når man hele tiden er under angreb, så kommer man hele tiden på vagt. Det er ligesom en soldat, der er afsted i kamp eller en krigszone. Man hele tiden skal være opmærksom på, hvad kan der ske, og hvornår kommer det næste angreb. Men det, der er det vigtigste, det er jo sådan set, at der har været noget, hvor man har været udsat for en form for trussel eller fare. Og det kan være det med at blive slået. Rigtig mange af dem var blevet slået af deres stalker, mens de var i forhold. Det kan være trusler om, at de vil tage livet af dem, eller de selv vil begå selvmord, eller lave andre voldsomme ting, brænde huset ned, eller hvad de nu truer med. Og det er egentlig de trusler, der ligger som billeder og oplevelser, som bliver reaktiveret i forbindelse med, at nu er der et nyt angreb. Vi skal tilbage til 2015. Maria er på vej væk fra sit job. Jeg bliver sygemeldt fra arbejde efter sommeren, og går så hjemme og er jo i en underdanig position i forhold til ham. Nu skal jeg jo bevise, at jeg vil ham, og jeg vil vores lille familie der. Og jeg bliver mere sårbar. Jeg har jo ikke så mange at snakke med. Jeg forsøger jo at undgå at sige for mig til familie og venner. Jeg har sådan i baghovedet, at hvis nu vi får det godt igen, så skal det ikke hedde sig, at han... Altså, så skal de kunne lide ham fortsat. Så jeg er jo i den der, det der vakuum. Altså, min selvtillid og mit selvværd kan ligge på et meget lille sted i den her periode, så han har jo en kontrol over mig, fordi jeg føler mig jo afhængig af ham og skyldig, og det hænger ved. Efter et stykke tid siger Marie op, men det får ikke Thomas' behov for kontrol til at lægge sig. Selv efter jeg er stoppet på arbejde, og affæren er stoppet helt, så fortsætter overvågningen. Kamera i bilen. Så når jeg kører rundt dem, så kan han aflytte optagelserne. Jeg kigger, hvor har man kørt hen, og hvad er der blevet sagt. Der er 7 kameraer rundt om huset, 6 eller 7, hvor at han kan logge ind hele tiden fra mobilen og følge med. Hvem kommer i huset? Og går jeg ud af huset? Han har også taget min telefon om natten og sat til computer for at logge ind og se, hvad der er sms'er og sådan noget. Og så er der FriendFinder-appen på telefonen, som han synes, den skal vi beholde, fordi så kan han følge med i, hvor jeg er. Ved børnene havde han købt sådan nogle små sendere på størrelse med en tændstikæske. Lidt fladere. Sådan nogle små GPS-trackere. Det var også sådan en, der var sat i bilen. Dem fik børnene i jakkerne eller flyverdragterne hver morgen, sådan han kunne følge med i, hvor de var. Jeg ved godt, han overvåger mig. På en del af det er han åben om det, og han fortæller også, at han har installeret en keylogger på min telefon. Det er noget software, der gør, at han kan aflæse alt, hvad jeg skriver på telefonen. I løbet af dagen? Eller når alt. Du kommer hjem? Alt. Så han ser alt, hvad der online. Foregår på din telefon? Det foregår åbenbart online, sådan at hvis jeg går ind og søger på Google, så kan han jo følge med. Og så ved jeg også, at han har prallet over for sine kolleger med, at han har haft en telefon liggende med åben linje, sådan at han, når han har været på arbejde, bare kunne høre mig gå rundt derhjemme, eller mig være sammen med børnene derhjemme. Så det har han jo også aflyttet. Jeg har også talt med kolleger, der har oplevet, at Thomas lytter til den åbne telefonlinje derhjemme. Og jeg har også selv oplevet det, at han tjekker de mange kameraer ved huset og GPS'erne, alt sammen for at holde øje med Marie, også når hun er ude af huset. Jeg husker en onsdag eftermiddag i november, hvor jeg er hjemme med børnene, og så har jeg været over at købe ind i Føtex om formiddagen. Det er i november, så jeg begynder sådan at gå i julemode og tænke gaver. Jeg ser en dukke derovre, en Barbie, og som jeg tænker, det kunne være noget for min datter. Man går så hjem, og så vælger jeg efter nogle timer at sige, nej, jeg tror, at jeg går og køber den dukke der, så har jeg i hvert fald en julegave på plads til vores datter. Og da jeg så står i kassen i Føtex, jeg står ved kasselinjen, og den der selvscanningskasse, hvor man
skal til at betale, så kan jeg mærke en, der står lige bag ved mig. Og så vender jeg mig om, og så står min eksmand der. Og han så står med sådan et vildt blik og siger, hvorfor er du i Føtex 2 gange på en dag? Det er da noget mærkeligt noget. Det gør man normalt mennesker ikke. Du har lige været her. Så det var bare sådan et eksempel på, at det overvågning bliver bare ved. Selvom den her episode sker, mens Marie og Thomas stadig er et ægtepar, så kan jeg ikke lade være med at tænke, at det minder om den stalking, som Thomas senere udfører. At han allerede nu er begyndt at stalke og forfølge Marie. Kan man være stalket, mens man er i et forhold? Ja, men så kalder vi det noget andet, fordi så snakker vi jo tit om negativ social kontrol. Og det er jo også rimelig almindeligt forekommende i nogle forhold, desværre, at man lever sammen med en partner, som bruger rigtig, rigtig meget energi på at kontrollere alle ens bevægelser og handlinger og nærmest ens tanker. Men Marie, hvorfor finder du dig i det? Han har jo den der autoritet. Jeg ser ham som den der autoritet, og jeg skammer mig jo over den affære der, og ved jo godt, det er dybt forkert. Så jeg er jo flov og synes jo egentlig, at han har ret til det. Samtidig med, at jeg tænker, at du er en idiot, og du skal ikke diktere, hvad jeg skal. Altså, det er et dårligt ægteskab, bliver ikke bedre af det her. Men fordi jeg var flov, fordi jeg skammede mig, fordi jeg synes, at jeg skulle gøre det godt igen, altså, så blev jeg i det. Efter 1,5 år som sygemeldt eller uden arbejde, får Marie endelig et nyt job. Og hun får en ny chef, som du skal møde her. Han hedder Morten. Og er Maries chef, og det har jeg været igennem 5 år. I starten der var det jo et helt normalt ansættelsesforhold, hvor vi ikke havde nogen som helst mistanke om, at der var noget galt. Men så stille og roligt, så begyndte det, at der var noget, der pressede på, og vi kunne godt se, at Marie ikke trives. Og så var det heldigvis sådan, at hun var relativt åben om, hvad der var, der skete. Og så gik det fra at en dyb, dyb forundring over, at man kunne være i et parforhold, som det, hun var i, til at hun på et tidspunkt var moden til at springe ud af det. Så det var pludselig var der en voldsom turbulent periode for hende. De sidste måneder af samlivet der, det var vanvittigt. Man bliver overvåget hele tiden, og er på stikkerne hele tiden, og er ikke tryg i sit eget hjem, og ved ikke, hvordan man skal agere for at undgå ballade, samtidig med, at man skal passe på børnene og sikre, at de ikke bliver påvirket. Det har virkelig været stressende, samtidig med, at man skulle opretholde en normal hverdag for at passe sit arbejde, for at have en indkomst og altså, at holde sammen på sig selv, for ikke at bryde helt ned. Det er modbydeligt. Morten, Maries chef, han ser til for sidelinjen. Og det samme gør vi på TV2 Østjylland, hvor Thomas fortæller åbent om overvågningsudstyr og sin utro kone. På Maries job er Morten blandt andet vidne til, at Marie fortæller om voldelige overfald. En dag så dukkede hun op på arbejde med en kasket på, og det var ikke noget, hun havde haft før, så det var sådan en markant anderledes ting. Og så spurgte jeg hende simpelthen, hvorfor har du kasket på i dag? Og så fortalte hun mig, at hun havde haft en voldelig konfrontation med hendes mand, og hun var blevet slået i hovedet med en lampe. Og det brugte vi faktisk rigtig meget tid på at snakke om, at det skulle hun ikke finde sig i, og hun skulle søge hjælp og så videre. Men hun var jo voldsomt nervøs for, hvad der skulle ske med hende og med børnene og så videre. Det var jo døgnet rundt, at hun kunne blive overfaldet. Var du bange for dit eget liv eller for dine børns liv? Ja, det var jeg. Jeg var bange for, når jeg afleverede dem om morgenen i institution, om de så var der, når jeg kom og hentede dem om eftermiddagen. Var det en reel trussel, du havde fået fra Thomas? Han havde på et tidspunkt, hvor jeg har låst døren, der står han og hamrer på døren og råber, at jeg slår dig fandme ihjel. Jeg optog det, så jeg fik en veninde til at lytte til optagelsen, inden den blev slettet, fordi så havde jeg et vidne på det, at den anden også havde hørt det.
Så om det har været en reel trussel, det skal jeg ikke kunne sige. Altså, det tænker jeg ikke, men det var jeg bange for der. Slutningen af ægteskabet er en regulær krig. Thomas overvåger Marie, og Marie beskytter sig ved at optage og dokumentere det, der foregår. En aften er hun gået i seng, og børnene sover ved siden af hende. Igen vil Thomas ifølge Marie have sandheden frem. Der er en konstant utryghed i hjemmet. Man forsøger at holde gode miner til slætspil, fordi der er nogle børn, der ikke skal påvirkes af det. Men det er jo svært at skjule alt. Og han bliver mere og mere vred. Altså, det kører nærmest sådan manisk nogle gange, for han kan finde på at sige, nu skal vi tale sammen, og nu skal du afsløre alt. Og jeg går ned, og så fylder han spand vand, og så kommer op og smider den i hovedet på dig. Du skal ikke lægge dig til at sove, nu skal du snakke med mig. Og det er jo flere år efter, jeg stoppede på det andet arbejde, men der var bare, han blev ved med at køre i den affære der, flere år efter. Det ligger underliggende hele tiden, at han er så vred over den affære, og vil have alle detaljer. Hvad blev der sagt? Hvad blev der gjort? Det hele. Og vil ikke rykke videre. Det er morgen, middag, aften og nat. Og især når man når frem mod aften- og nattetimerne, kører han løs. Så han gik ned i bryggersædet og tog sådan en 10 liters sådan en stor hvid spand og begynder at fylde den. Man kan bare høre det der vand, der plasker ned på den plastikspand. Og så løber jeg ud på badeværelset og tager en nøgle, og så låser jeg os inden. Altså, låser mig inde i soveværelset med børnene. Marie fortæller om flere episoder af vold i ægteskabet, men det gør Thomas også. Jeg har talt i telefon med Thomas, og selvom han ikke vil medvirke, så fortæller han, at Marie også har slået ham. Marie kan ikke genkende det, Thomas siger. Ifølge hende har hun kun udøvet selvforsvar. Hvad der præcist er foregået i ægteskabet, det kan vi ikke dokumentere, men det har formentlig været voldeligt. En aften optager Marie en voldelig episode. Hun ligger i sengen og filmer på sin telefon. Thomas er tydelig vred, og klippet begynder med hende, der siger til ham, at han er manisk. Det er manisk. Det er ikke at være manisk. Det er ikke at være manisk. Det er sådan, man bliver, når man bliver behandlet som en idiot i 2 år, din fucking so. På optagelsen kan man se, at Thomas, fra at stå ved siden af sengen, bøjer sig ned mod Marie, mens han taler og slår. Adspurgt til videoen afviser Thomas, at han har slået Marie. Ifølge ham slår han udelukkende til mobiltelefonen. De sidste nætter af ægteskabet sover Marie for låst dør med børnene ved sin side. Hun frygter både for sit eget og deres liv. Og i august 2018 forlader hun Thomas og flytter til en ny by, et nyt hus og et nyt liv. Jeg kan huske den dag, jeg bliver ringet op, da jeg er på arbejde, og vi sidder til et møde. Jeg går drejende ud til ejendomsmægleren, fordi jeg afventer svar, så jeg går ind på et kontor. Og så siger han, at du vandt budrunden. Og jeg bryder grædende sammen, fordi det bliver ligesom vejen ud. Men hvis Marie tror, at hun har gennemlevet et vanvid, så er det intet imod, hvad der venter, da hun forlader sin mand. I det halvårs tid der, jamen, der anslår vi, at det sådan er 30.000 beskeder, jeg modtager. Jeg får 100-200. Jeg tror, at der var en enkelt dag, hvor vi var oppe på 300 beskeder. Det kan du høre mere om i næste og tredje kapitel. Du lytter til Forfulgt af Danmarks største stalker. Jeg hedder Irene Nørgaard. Podcasten er klippet af Anders Vore. Lyddesign Jakob Frank Jensen. Redaktør er Dennis Kravlund. Og serien er produceret af Frekvens Media for TV2 Østjylland. Du har lyttet til en podcast fra TV2 Østjylland. Find vores andre podcast på tv2oj.dk. Hvis du godt kunne lide, hvad du hørte, så husk at dele podcasten med dem, du synes, der skal lytte.